Hej og velkommen hos Risfort. I den her video skal vi se nærmere på Polygood. Et materiale, som består af 100% genanvendt plast, og som kan genbruges på ny efter et produkts levetid. Polygood er en ny og spændende tilføjelse i vores produktgruppe af genanvendte materialer med mere fokus på miljø. Produkter, som vi oplever en stigende interesse for. Det er firmaet The Good Plastic Company, som står bag Polygood, og de har en klar mission om at være med til at løse problemet med de 400 millioner tons plastikaffald, der årligt genereres på verdensplan. Der findes 12 standardfarver, fra de lyse og rolige til mere farverige kombinationer. Polygood-pladerne fås i tykkelserne 12 og 19 mm, og formatet er 1400 x 2800 mm, hvilket er et ret stort format for genanvendte plastplader. Det er især en fordel, hvis du har projekter med større overflader. Polygood egner sig godt til inventar, f.eks. receptionsskranker, skriveborde, hylder, rumdeler, displays og podier. Det kan både CNC-fræses, termoformes og dermed få organiske former, samt bores, limes, slibes og poleres. Alt sammen med brug af jeres eksisterende værktøjer og maskiner. Når de produkter, der er skabt af Polygood, er udtjente, kan materialet nemt genanvendes igen og dermed indgå i det cirkulære forbrug. En anden spændende mulighed er, hvis du som virksomhed selv genererer en stor mængde sorteret plast, kan du i teorien få lavet Polygood-plader af dit eget plast, f.eks. til et bord i jeres kantine. Det var, hvad vi ville fortælle om i dag. Du kan få mere viden og inspiration på vores hjemmeside, hvor du også kan læse interviews med kunder og høre om deres erfaringer med Polygood. Har du spørgsmål, vil vi glæde os til at hjælpe dig. Tak fordi du så med.